Ej, der er så godt lys her, jo. Aha. Nå, men hej med jer, og velkommen til den her video. Vi er stadig hjemmeskole og i karantæne, og jeg ved ikke hvad. Men jeg har simpelthen bestemt mig for en vlog. Ja, yeah, det. Nu der skal jeg i hvert fald til at have matematik lige om lidt, og så skal jeg have samfundsfag bagefter. Og jeg har lige haft fysik i første modul, og så har jeg haft idræt, hvor vi skal ud og løbe. Ej, det er jo pinligt, så dårligt det gik. 4,5. Jeg kan ikke engang løbe uden at stoppe 1000 gange. Så jeg er så dårligt, at jeg ikke engang vil sige, hvor lang tid det tog, fordi det tog alt for lang tid. Jeg græder over, hvor pinligt det er. Stay hydrated. Ja, og så har jeg lige været i bad, fordi jeg skal også på arbejde senere. Jeg vil i hvert fald bare have fysik. Jeg vil faktisk lige lave en playlist først, den på Spotify med The Weeknd. Så skal vi lige lave outfitet. Så har vi den her cardigan, som der faktisk er min mor, som jeg har fået af hende. Og jeg tror, den er fra Samsø i Samsø. Og så har vi min trøje her. Det er sådan et lille skørt. Og den er fra Envy. Super gammel trøje faktisk. Og så har vi de her bukser her, som jeg ved ikke, om man sådan kan fornemme det, men de er sådan lidt små i det. De er fra et eller andet kinesisk mærke. Det er i hvert fald et eller andet, min far har købt med hjem fra Kina for 1000 år siden. Og så har jeg min sokker på. De er fra børneafdelingen i H&M. Og det her, det er sådan min lokation. Super langt nede, det der. Lad mig lige finde alle mine matematik ting. Jeg bruger nemlig 2 hæfter. Min gamle, som der er fra 8., 9., 10. og 1. G. Og så det nye, som der er fra 1. Fordi jeg har skrevet en hel masse gode noter fra 1. G her i os, som jeg også kan lide at kigge i, når jeg har matematik. Men nu skal vi i hvert fald tage matematik. Jamen, jeg gider faktisk ikke. Nu har jeg lige haft matematik, and that was shit. Og nu laver jeg mig en kop iskaffe. Fordi jeg kunne faktisk godt virke som en kaffe. Men vi har ikke noget at sige om. Det må bare blive en iskaffe. Og så laver jeg den kun med 2 espresso shots, fordi jeg normalt plejer at lave med 4. Men det fik jeg her i morges, og sidste gang jeg drak 8 espresso shots på en dag. Det gik dårligt. Og det vil vi ikke ud for igen. Så må jeg faktisk samfundsfag om 10 minutter. Jeg er lidt dårlig mood over den matematik-ting, men jeg har faktisk lige kaffebønner på. Den her kaffemaskine, jeg kan ikke tage, hvor meget den larmer. How to make coffee worth coming over. Men nu tror jeg, jeg vil sætte mig derind og lave historie, skulle jeg til at sige, men det skal jeg ikke. Jeg skal lave samfundsfag. I just wanted to show how much you need this is. Oh my god, det ser hyggeligt ud, det her egentlig. Den her ødelægger lidt det hele egentlig. Det har jeg faktisk lige om snart. Der kom lige dårlig meget af det der sirup i, men sådan sol. Ligesom mig. Okay. Now am I ready to work? And you can see where I'm working. If you couldn't guess it. Men nu skal det oplade, og jeg var til på arbejde, så ses vi på et eller andet tidspunkt bagefter. Hej! Nu er jeg så lige kommet hjem fra arbejde. Klokken den er 7:15. Jeg fik fri klokken 18, fordi at vi åbenbart var for mange på arbejde. Nu er jeg hjemme, og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i aften. Og jeg har bare tænkt mig at tage det her grimme tøj og tage noget laptop på. Ej, og så laver vi på arbejde, så fik jeg mig ikke meget lyst til y-madrys. Så fik jeg lige min forældre til at købe en y-madrys og noget pepperoni yoghurt. Og så sørg mig lige, hvad jeg skal i aften. Fordi det ved jeg ikke, jeg kunne godt overveje bare at sætte mig og redigere den her video her. Skulle jeg det? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Ej, jeg har også købt en ny kop, som jeg skal i fryseren. Nu skal jeg have nattøj på, og så vil jeg redigere. Ad, håber vi har en tisser på vores plæneklipper. Fotogen, Hobie. Nogle gange skal jeg godt være lige så fotogen som dig. Det lader jeg lige over sådan en gin. Nu tager jeg noget par banan. Tise økologisk eller det her vi. Det må være super meget nok, det der. Hold da op. Det er super lang tid, siden jeg har fået y-madrys egentlig. Det var da jo lille engang. Jeg skøjter rundt det her skærbræt her. Jeg kan lave sådan 360. Det her er i hvert fald bare min frokost slash morgenmad. Farveler. Taste test. Mm. Y-madrys, det er lækkert.
Hold da helt op, jeg ligner en hund. Nu der har jeg faktisk kålemodul, og så skal jeg have historie om en times tid. Men jeg ligger lige og redigerer den her video, har du i gang med at se. Og jeg ligger lige og tænker på, at jeg faktisk det samme tøj på, som jeg havde på i går. But nobody cares, because I'm just at home, so... Jeg havde faktisk fransk i morges, der har jeg helt glemt at sige. Jeg synes bare, i det hele taget, så er det meget mega akavet at have virtuel undervisning. Fordi hvis lærerne de sådan spørger om noget, så er det bare sådan helt bumstille, hvis der ikke er nogen, der siger noget. Og det er så akavet. And I can take it. I just can't take it. I will hesitate. Ja, altså der sker jo ingenting. Jeg skal træne min double A. Jeg skal købe mig sådan en høretelefon. Jeg har bare et lys. Because this is my mamas. Nu siger klokken 2:30. Jeg skal til ud og gå en tur med Rommel. Det blæser ret meget i dag faktisk. Jeg skal også lige have nogle sokker på, fordi der har jeg ikke haft på det. Jeg tror faktisk ikke, jeg har haft de her sokker her på endnu. I'm gonna go with these. Ej, i går aftes, så købte jeg faktisk også et par nye sko og lige en masse andet. Så lige nu venter jeg på fire pakker. Det skal nok blive super at modtage dem. Jeg glæder mig så meget. Jeg håber, jeg får dem alle sammen i morgen. Ej, så er det heller ikke sjovt. Men jeg ved ikke engang, hvad jeg skal lave i dag, fordi skal jeg ikke noget? Jeg er fri nu. Jeg må gøre, hvad jeg vil. Ikke engang på arbejde. Altså, hvis jeg havde kørekort, så havde jeg skulle køre en tur. Men det er så blevet udskudt. Jeg ved ikke, om jeg skal tage en taske med, så jeg kan have mit kamera i. Jeg bare skal have det i lommen. Dilemma. Jeg kan se hele mit hus. Hvis vi kommer og stjæle mig, skulle jeg til at sige. Det må jeg gøre, altså. Jeg vil gerne komme og stjæle mig, hvis det ser godt ud. Ej, det ser da sjovt ud. Lige nu står jeg inde i vaskemaskinen, faktisk. Du så lurer. Er du klar? Kan du godt se dig selv? Nej, det tror jeg ikke. Jeg lige kom nogle accessories på ham. Nu ligner han mere en pige, end han gør i forvej. So beautiful. So how much is your outfit worth? Hobie. Det er så også i orden. L! Hundelumse. Ej, det var absurd blæser. Jeg tror ikke, det var sådan gør ondt i hans ører, når der sådan kommer vind ind i den. Jeg tænker sådan, det må det gøre ondt, det kommer her. Hans ører? Altså, hvis han triller ned, eller triller ned, så sådan en lille kugle. Ja, vi passer på, at det ikke triller så langt, ikke også? Hun løs. Hvorfor vil jeg gøre nok en dag i Hobies liv? Ej, skal vi ikke lave sådan en filming my boyfriend's reaction to my dance? Det var Kasper. Nu skal vi skrive latin. Nu skal jeg til at have dansk. Jeg har lige haft historie, men jeg er ikke rigtig lavet noget. Nu har jeg dansk. I dag, det skal jeg ikke, når jeg stadig ikke lidt tøj på. Så jeg ikke regnet med, sådan jeg skulle lære noget i dag. Se her. Bliv. Nej, du skal sgu da ikke falde med. Bliv. Nej. Nej, jeg sagde ikke. Værsgo, vel. Bliv. Jeg sagde ikke. Værsgo. Du skal flyve. Kasser. Som I kan se, så siger klokken 12, og jeg har engelsk nu. Jeg har lige været i bad. Men ja, jeg har i hvert fald haft billedkunst og fysik her i morges. Nu skal jeg i hvert fald engelsk, så skal jeg historie bagefter, men jeg tror, at historie, der skal jeg bare læse. Og så skal jeg så på arbejde. Og jeg har også fundet ud af, at jeg er virkelig dårlig til sådan at lave afslutninger på aftenen i går, for eksempel. Fordi der fortalte jeg slet ikke, hvad jeg lavede. Jeg var ude og cykle med min far. Og altså, jeg lavede ikke som sådan noget. Og så troede jeg, at min pakke fra Amazon kom i går, men det gør den ikke. Den er så delayed. Så nu starter min engelsk team. Look what I just received in the mail. And I... Oop. Nu har jeg fået fri, så jeg har fået min nederdel.
fra H&M. Jeg havde også bestilt nogle bukser. Det var sådan det tredje par bukser af det par bukser, jeg havde købt. De havde sådan en mega underlig pasform. Jeg har ikke vlogget så meget i dag egentlig. Jeg har egentlig bare været i skole. Og det her, det var det, jeg lavede i første time. Jeg lavede en sådan en her. En plan tegning. Det er så mit hus. Størrelsesforholdene er lidt mærkelige. Men så her, der har vi de master bedroom. Og så walk in herover. Og et toilet derover af. Og så er der stuen her. Så har vi køkkenet hernede. Ej, det kunne faktisk være mega sejt at lave det her i Sims. Så børneværelset ligger der. Der ligger to børneværelser. The master bathroom. Så er der en lang gang herover. Hvis det giver mening. Now will I go to work with the ponytail. Det var faktisk virkelig sjældent, jeg har det. Men det har vi lige i dag. Ej, jeg ser mega cute om bagfra. Jeg har min hestehale. Jeg gør ikke, men det gør min hestehale. Nå, farvel. Hey guys, and welcome to a new day, and then you're me. I'm wearing the exact same nattøj as I've wore the last 75 days, so alle mine tænder, de ser virkelig gule ud. Fy for den lille handkatte. Jeg skal på arbejde her om 2 timer, så her den næste times tid, der vil jeg lige finde ud af, hvad jeg sådan vil lave, fordi enten så vil jeg redigere denne video, har jeg jo i gang med at se lige nu. Ellers så vil jeg spille Sims og bygge det hus, som jeg havde lavet. Men jeg tror, at det ender med, at jeg bare reagerer denne video her, så spiller jeg Sims i aften. Det var faktisk meningen, at jeg ville ud og løbe her til morgen. Men jeg er først lige vågnet her for... Det må jo så egentlig snart være 2 timer siden. Ej, en time siden. Jeg vågnede for en time siden. Ej, jeg har ikke engang vist min nye nederdel. Eller har jeg det? Det ved jeg ikke. Men nu viser jeg den i hvert fald igen. Jeg kan også vise den på, hvis det skulle være det. Se, men nu prøver vi den på herinde på min bukser. Den er da mega sød. Men den er også bare sådan lidt stor i det der. Også en medium. Men så har jeg i hvert fald plads til at sådan have den på ferie og spise godt med mamse. Og så elsker jeg sådan det her herop. Sådan den her rib, der er. Men nu har jeg 2 af den samme nederdel. Agtig. Den her, den er bare fra Selected Femme. Den er faktisk heller ikke så lang, men den kan jeg faktisk også ret godt lide. Den er også mega cute. Nu vil jeg redigere sådan en video her, tror jeg. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Og han er lige ved at grille og lave aftensmad og sådan noget. Og jeg er mega træt. Og nu skal jeg tisse. Hej. Kan du ikke se, at jeg ligner lidt en dreng? Jo. Nu er der solbadning, hva' Jesper? Mhm. Priser væk. Ja. Det gør jeg altså. Jeg kan sidde her, mens vi sidder og spiser. Skål. Svæv, jeg tror også, jeg skal blive medlem af en singleforening. Okay. Kunne også bare blive medlem af en singleforening. Hej Hobie. Kobe, Fobi. Hobie. Jeg tror, du bliver skuffet. Ja, yeah, The Weeknd. Godmorgen. What? God formiddag. Klokken den er 10 minutter over 3. 3 klokken 10 minutter over 1. Og jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Jeg var på arbejde siden klokken 8 i morges. Jeg stod op klokken 6, fordi jeg skulle have vasket det her. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lave i dag. Udover at jeg lige har været på arbejde, så skal jeg have noget frokost nu her, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg skulle lave noget engelsk, eller om jeg skulle lave Sims og slappe af. Det ved jeg ikke. Det finder jeg i hvert fald ud af, men nu skal jeg i hvert fald ind og have mig noget frokost, og jeg tror, jeg tager mig noget yoghurt. Det kunne jeg virkelig godt spise. Yep, det er i hvert fald bare state. I think you know where it's about to go. Hej, velkommen til mit gamerstudie. Åh, der er 50% på ekstra pakker. Nej, det skal man ikke. Indlæs det spil. Live together. Jeg skal lave en ny familie, fordi jeg skal lave mit hus, som jeg lavede i billedkunst den anden dag. I need a mom and a dad and some kids. Det er egentlig bare det. Jeg vender tilbage, når jeg har bygget noget i mit Sims. Hello and welcome to the familien krog. Jeg har lige fået lavet hele min familie med en mor. Hun hedder Tanja. Og en far, som hedder Frederik. Og en teenager, der hedder Mi. Og en søn, der hedder Milo. Og en hunni, der hedder Bol. Men nu vil jeg bygge mit hus. Ej, hvad sker der for min pande? Don't mind. Jeg ved ikke lige. Den er vist fundet ud af det forår, hva? Nu er det mandag, og nu larmer min storebror super meget. Han skal i skole nu. Det er jo mega snyd. Så kan jeg lige bruge lejligheden til at pusse næse. Det er simpelthen bare blevet en vane, at jeg har toiletpapir, så jeg ikke pusse næse på hjemme med værelse. Jeg har seriøst været forkølet siden november eller sådan noget. Men jeg skal have latin nu, og så skal jeg have historie bagefter. Skal jeg have
samfundsfag, hvor jeg tog pakker i dag. Og så har jeg faktisk også skolesamling i dag over Teams. Det er så underligt. Ej, jeg skal virkelig vende mig til at kigge dernede i og ikke derop. Men det åbner også sådan lidt ens øjne, hvis man kigger derop i skærmen. Så har jeg lige modtaget to pakker fra på snor. Vi har den første pakke her. Den har jeg købt sammen med Pernille. Oh my god, cute! Det her, det er i hvert fald bare coveret til Pernille. Og så har jeg købt det her cover. Ej, det tænker jeg altså lige, at tage på min telefon nu. Ej, jeg er helt vildt glad! Jeg har købt helt vildt mange BH'er. Dem laver jeg altså ikke lige try on på. Men det gør jeg med de her. Jeg troede, de var grønne. Det var sådan en helt kajehul, det her. Skal vi have nogle andre sokker på? Det her, det holder i hvert fald ikke. What? Det ser fedt ud. Ej, de er vel ikke for små, er de? Whoops. De er super seje. Eller det ved jeg ikke, om jeg synes. Men ja, jeg tror, jeg skal have mig noget at spise, fordi det har jeg ikke fået endnu. Og det vil måske være lidt smart. Okay, så nu har jeg så besluttet mig for at sætte mig udenfor og have samfundsfag in the beautiful sun. Så har jeg lige lavet noget frokost. Det ser super ulækkert ud, men bare ikke. Og så et glas vand. Og nu skal jeg have samfundsfag. Men der har vi i hvert fald Rune. Farveler. Det er faktisk dagen efter, og jeg havde bare lige tænkt mig at lave en afslutning, fordi jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den video her. Og hvis I vil have sådan flere vlogs og sådan noget, så må jeg meget gerne like. Og hvis I bare kunne lide videoen, så må jeg også meget gerne like. Og hvis I vil se mere til mig, så må jeg også meget gerne subscribe. Så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video, og jeg håber, at I ned og se videoen. Det er egentlig det, der er ikke så meget at sige. Jeg håber, I kunne lide den, og så håber jeg selvfølgelig, at I ses i min næste video. Farvel.